Hun er bare en madfjende derovre. Drenge. Åh, ja, det værste ord, det der milf der. Jeg hader det. Det er meget svært at date, når man har et barn, i forhold til, når man ikke har et barn. Jeg hedder Kaja. Jeg bor med min datter på 4 år. Jeg hedder Katja, og jeg har en lille dreng på 7 år. Har du nogensinde skjult for en fyr, at du har et barn? Det tror jeg, jeg gjorde meget, da jeg var yngre. Men der var jeg også et helt andet sted. Der skulle jeg bare ud og møde nogen og var social. Nej, jeg tror faktisk aldrig, jeg skjulte for en fyr. Det er en ting, jeg egentlig siger ret hurtigt. Hvad vil du sige er den største forskel på at date med og uden børn? Der er ikke rigtig tid til særlig meget spontanitet. Og det er så svært at blive ved med at bevare den der interesse. Ja, altså, lige præcis. Fordi du, hvis man ikke ser hinanden. Netop, og du er sådan, jeg har først tid om 2 uger. Hvad er den skørste fordom, du er stødt på? Når man for eksempel går i byen, man møder fyre, og så er man sådan, når jeg er 27, og jeg har et barn, og så er det sådan, ej, du ligner virkelig ikke en, der er mor. Altså sådan, ja. Og du klæder dig sådan der. Ja, eller også, at man er en dårlig mor. For eksempel, hvis man er ude i byen. Ja. Kunne du selv finde på at droppe en med et barn, før du blev mor? 100% vil jeg have afvist en fyr med et barn. Jeg tror ikke, jeg kunne finde på at droppe en fyr, egentlig, hvis han havde et barn. Jeg har selv følt mig klar til at få børn ret tidligt. Har du nogensinde brugt dit barn som en undskyldning for at droppe en fyr, hvor du egentlig bare ikke var interesseret i ham? Altså, det er nok sket, hvis man lige har en aftale eller et eller andet, og man er sådan, ej, ved du, min datter, hun er sgu blevet syg. Og det er virkelig ikke særlig pænt gjort, fordi man kunne også bare have skrevet en besked og sagt, det bliver sgu ikke lige os to. Har du fået nogle komplimenter, fordi du er mor? Mange. Det er den der MILF-mentalitet. Jeg har fundet ud af, at der er rigtig mange unge fyre, der synes, det er lækkert, men forholdsvis ung mor, altså en, der er stadigvæk lidt ældre end dem selv, fordi de godt kan lide den der modenhed, der følger med, og den der stabilitet. Men når de er for meget i det, så er det måske lidt for kedeligt alligevel. Hvad er den værste reaktion, du har fået på, at du har et barn? Fyre, når de sådan opdager, at man er mor, så er det det, man sådan bliver valgt fra på. Det rammer sgu en lidt hårdt hver gang. Jeg kom faktisk i tanke om en kommentar, jeg fik på et tidspunkt. Min fyr havde været sammen med en enkelt gang. Han kunne ikke rigtig have, at jeg afviste ham. Så skriver han til mig, at der er ikke nogen, der vil have dig, fordi at du har et barn med en anden. Jeg var sådan, what the fuck? Sådan nogle anstødende kommentarer, ubehagelige kommentarer om det der med at være ung og enlig mor. Det har jo gjort mig rigtig, rigtig ked af det, fordi jeg tænker, at der er noget galt med mig. Altså, er det forkert, at jeg har et barn? Finder jeg aldrig nogensinde kærligheden? Det har jeg tænkt rigtig tit. Men nu har jeg smagt lidt på det, og jeg tænker, at jeg skal bare finde den rette. Og det er også derfor, hvis jeg bliver fravalgt nu, så tænker jeg, fint nok, så skal jeg ikke tilbringe min tid sammen med dig.